Vikingslangerne! Jeg står her med Christian Aford for Fanernes kamp mod Hvidovre. Og sidst vi mødte dem, var det jo en spændende kamp, hvor du måske kom i en lidt uvant rolle som matchvinder. Hvad tænker du om Fanernes kamp? Jo, men jeg tænker, at det godt kunne blive en kamp meget lige det. Banerne de er ikke så gode i øjeblikket, og det har påvirket vores spil de sidste par kampe, blandt andet. Der har også været nogle andre ting, der ikke har fungeret så godt. Men jeg tror, det bliver en kamp, hvor der kommer til at blive gået i stålet sidste gang, vi var i Hvidovre i sidste sæson. Da vi spillede en af de sidste kampe derovre, der spillede de på en meget, de spillede meget direkte. Og det skal vi være i stand til at stå imod. Og så skal vi være bedre til at spille vores eget spil, end vi har været i de sidste par kampe. Og det håber jeg på, at det kan lade sig gøre, og så tror jeg på, at det kan falde ud til vores fordel. Nu har vi jo haft en del kampe på det sidste. Er det noget, der har spillet ind i de her måske knap så gode kampe? Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes, vi har virket lidt trætte måske. Det sidste på sæsonen meget naturligt. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Det er jo meget naturligt, at man har gode perioder og lidt mindre gode perioder. Og vi er måske inde i en mindre god periode. Men vi er også alle sammen fast besluttet på, at den her kamp den bliver den sidste i efteråret, før vi skal på ferie. Og vi er fast besluttet på, at vi ikke mindst vil levere bedre end det, vi har gjort de sidste par kampe, men også at de sidste kraftanstrengelser skal findes frem til sæsonafslutningen. Men nu er du selv ind på det her med, hvor vigtigt det bliver at slutte godt af. Hvor vigtigt er det, så, når man har så lang en pause, at man også rent mentalt er slutter af med en sejr? Ja, men det er vigtigt. Det er altid vigtigt at slutte godt af. Jeg vil sige, at i den her sæson, der kan vi også spille os lidt af op ad i tabellen. Og det er altid lidt sjovere at gå på juleferie og kigge på, at det ser rigtig godt ud også. Men det er den der fornemmelse, man ligesom går på ferie med, den er vigtig. Og derfor så er det vigtigt, at vi retter os ind mod kampen, og vi har fokus på de ting, vi skal. Og vi har fokus på vores præstation også. Og den skal være bedre, end den har været i de sidste par kampe. Det er vi klar over. Og hvis vi kan få skruet på nogle få knapper, så tror vi på, at vi har en rigtig god chance og kan slutte efteråret rigtig fornuftigt af. Ja, nu står vi så her et par dage før efterårets sidste kamp og ligger nummer 3 med et point op til førstepladsen. Hvis du sådan skal kigge lidt tilbage på det sidste halve år, hvordan er første del af sæsonen så gået? Den er jo gået godt. Den er også gået godt i forhold til mange af de sæsoner, vi tidligere har spillet. Jeg synes, at resultatmæssigt har vi gjort det rigtig fornuftigt. Man kan altid analysere de enkelte kampe og se på, om der kunne være faldet nogle flere point af i nogle kampe, og nogle kampe har vi måske været lidt heldige. Jeg synes, summeret op, så er jeg egentlig mest tilfreds med den måde, vi har spillet på. Jeg synes, det er en berigelse at spille på et hold, der spiller så offensiv fodbold, som vi har gjort. Det er noget, som vi alle sammen er glade for og er stolte over i virkeligheden. Og jeg synes, at det er noget, vi skal se til, om vi kan fortsætte med også henover opstarten. Altså arbejde videre med nogle aspekter af spillet. Det er klart, at vi angriber meget, og derfor så skal vi stadigvæk arbejde med, at vi respekterer vores positioner, selvom vi angriber meget. Så vi bliver mere robuste defensivt. Og det vil være nogle af de ting, vi skal se til. Men ellers så opsummeret, så er vi selvfølgelig meget tilfredse med pointhøsten, men ikke desto mindre, ikke mindst, så er vi i særdeleshed tilfredse med vores spil. Godt, tak for det.